Velkommen til Appetize Podcast. Hej og velkommen til Appetize Podcast. I dag har vi fået besøg af Camilla og Christina, som for nylig er flyttet tilbage til Nordjylland. Ja, hvordan går det med det? Jamen, det er fedt. Vi er glade ved at være tilbage i byen. Jeg kommer oprindeligt her fra Aalborg, og synes, det er fedt, at det nu er her, vi er ved ligesom at bygge vores base. Så det er rigtig dejligt, vi har nydt vores badmintonliv i København, men det passede perfekt med det her nye kapitel for os med at komme tilbage til rødderne i Nordjylland. Og du kommer også selv, Camilla, fra heroppe fra? Ja, jeg kommer jo helt op fra Skagen, men jeg har faktisk boet her i Aalborg lige et års tid, inden at det helt store badminton-eventyr det begyndte over i København. Så jeg har været her omkring Aalborg tidligere, og har altid godt kunne lide byen, men altså det er jo snart 20 år siden, at jeg boede her sidst, så der er sket meget med byen, og jeg nyder virkelig at være tilbage. Jeg synes, det er fedt at være her. Hvorfor er det så fedt at være i Aalborg? Jamen, vi var sådan lidt, hvor er det, vi skal have vores base, når vi engang var færdige med det her badmintonliv, og rejse verden rundt og bo i København, som vi, ja, som jeg også sagde før, som vi har nyt. Men vi havde begge to et ønske om at komme tættere på vores familier i Aalborg i Skagen. Og der synes vi bare, at Aalborg, det var en rigtig, rigtig fin by for os, det her med, at den har en størrelse, hvor at, der er rigtig mange tilbud i byen. Det behøver ikke at være lige stort som København for os, men vi kan alligevel godt lide, at der er noget miljø, og derfor så blev det Aalborg. Det var ikke sådan noget med, at vi lavede sten, saks, papir, om det var Aalborg eller Skagen. Jeg tror, at du er også klar på, at det var Aalborg, vi skulle til at udforske. Så det er derfor, vi endte her, og vi er sindssygt glade for det, og jamen, jeg synes bare, at vi stadigvæk oplever nye ting her i byen, selvom nu har vi boet her, godt et års tid, ikke? Ja. Men vi er glade ved det. Hvordan er det at være tilbage? Hvordan har aalborgenserne taget imod jer? Jamen godt. Altså jeg synes godt, man kan mærke det der med, at Aalborg jo trods alt er noget mindre end København. Og man kan sige, at i København, der var meget af vores vennekreds, og det var vores kollegaer, også vores badminton-kollegaer, hvor man kan sige, her i byen, der er det nogle andre venskaber. Vi har nogle lidt ældre venskaber. Du har jo selvfølgelig også nogle helt ned fra din barndom af. Så det er en anden måde, at vi bruger den her by på. Det er lidt mere lokalt for os. Lidt oftere møder vi nogen på cykel, vi kender, som man faktisk lige vinker til og lige siger, have en god dag. Og det synes vi er vildt hyggeligt, at der er sådan lidt mere lokalsamfund her, end der er selvfølgelig over i København. Så det ville have været endnu mere i Skagen, men det er måske også lige i overkanten for os, i forhold til, at vi kan også godt lide, at det er en by med noget liv og noget kultur. Så derfor så synes vi egentlig, at Aalborg passer helt vildt godt til os. Så har I jo købt nyt hus, og er i gang med at renovere. Ja. Hvordan går det med det? Jamen, vi har købt nyt gammelt hus, kan man sige, for det er en gammel sag, vi har fundet fra 1911. Lige præcis. Ja, jeg har lært det nu. Det går rigtig godt. Vi synes, det er vildt fedt. Vi overtog huset her i juni, i sommeren, så har vi bare været i fuld krig derude, ligger ude i Vestbyen. Og jamen, det her med at få lov til at stå op hver morgen og smutte, vi kalder det sådan lidt, vi tager på arbejde i vores eget hus og bruger al vores tid og energi der. Det er vildt fedt og super inspirerende, og det er hårdt, men det er også det er sjovt. Vi har været vant til at arbejde sammen altid, så det her med, at vi pludselig skal arbejde sammen om noget helt andet, det kan vi også ret godt lide, og vi synes egentlig, vi er kommet ganske godt, nu siger jeg, i mål, men i hvert fald i mål med første eller i stueetagen. Vi har stadigvæk lang vej for at nå hele vejen rundt, men det begynder at hjælpe, og vi er flyttet ind og nyder at være der, og kan stå op om morgenen og tænde kaffemaskinen, og at det faktisk er blevet et lille hjem for vores lille familie. Og du nævnte også lige, inden vi startede her, at I kan gå i bad der. Ja, det er ret dejligt. Det er sådan noget, man lige pludselig sætter rigtig meget pris på. Badeværelse, det er sådan en lidt en svær størrelse at lave, og der er rigtig mange forskellige processer, og der er også nogle forskellige fagfolk, der skal ind og hjælpe os i den proces, så det er virkelig dejligt at være noget i mål med det. Jeg vil også sige, hvis ikke vi havde været i bad i dag, så havde Christina været helt hvid af støv, fordi du har pusset ned i dag. Ja. Så det var sådan meget passende, at du lige kunne få et lille bad. Det synes jeg egentlig også var okay. Nu nævnte du det her med, at det var jeres arbejde. Mm. Altså, hvad tjener I pengene på nu? Ja, hvad fanden tjener vi pengene på? Det er jo ikke, fordi vi vinder badminton-turneringer længere. Nej, det er jo det. Vi har hen over de sidste 10 år, der har vi investeret i lejligheder, faktisk her i byen, fordi vi har været helt klar fra start om, at vi gerne vil tilbage til Aalborg en gang, når vores professionelle karriere var slut. Så stille og roligt har vi købt en lejlighed hister her rundt i byen og lejer den ud. Så du kan kalde, at den måde, vi tjener vores penge på, det er jo en form for lejlighedsadministrator,
Vi tager vare på det hele. Når der er en vandhane, der drypper i en lejlighed, så tager vi selv ud og kigger på den, eller finder ud af, hvis ikke vi selv kan klare opgaven, så har vi en håndværker, vi kan købe til at tage ud og lave den opgave. Når der er en lejer, der opsiger lejemålet, så skal vi have afsluttet det, og vi skal have fundet en ny lejer. Så alle de her administrative ting, dem tager vi os af, og det er den måde, vi tjener pengene på, udover at renovere vores eget hus, som der ikke ligefrem med at rende penge ind, men det er sådan den beskæftigelse, vi har nu, ikke? Mm, præcis. Og jeg har hænderne skruet rigtigt på til at kunne reparere en vandhane, eller... Altså, vi har prøvet lidt af hvert efterhånden, så vi har jo set, hvordan, når der er noget, vi ikke kan finde ud af, så elsker vi at lære det. Så kigger vi lidt muren over skulderen, eller ikke elektrikeren, men måske VVS'eren, el. Det lader vi rigtig meget være for hans vedkommende. Og egentlig så plejer vi også at sige, sådan, det der vand, det er så irriterende, fordi drypper det bare lidt, hvor det så lige man finder. Skal der lidt fehår i, eller skal der lidt, lidt gumf rundt om pakning? Men ellers sådan de andre ting, det har vi lært ret meget kvad. Vi også har været med til at lave vores eget kolonihavehus, og nu sætter gipsvæg op. Det er ikke den store udfordring længere. Det har vi okay styr på. Sejt. Nu er I fik, eller flyttet ind her i sommeren, og I fik jeres datter. Det var sidste år, Molly. Mm. Ja, lige præcis. Hvordan er hun faldet til? Jamen altså, hun er faldet rigtig godt til her, både i byen, men bestemt også i vores hus. Vi har hen over sommeren boet ude i vores kolonihave, ligesom, fordi det ikke rigtig var så godt at have et lille barn rendende rundt blandt skruer og forskellige maskiner over i huset. Så vi tog beslutningen om at bo derude hen over hele sommeren. Og det har bare været mega godt. Hun går i dagpleje op i Vejgaard, fordi vi boede ude ved Østerhavn, lige da vi flyttede herop i en helt ny lejlighed. Det fandt vi så ud af, at det ikke rigtig var os, men derude, der fandt vi en god dagpleje ude, og vi cykler gladeligt fra Vestbyen over til Vejgaard, når Molly skal i dagpleje, fordi hun er vildt glad for at være der. Så det er virkelig dejligt. Og så er det også dejligt at se, når hun så kommer over i huset og begynder at sige huset, når vi skal hjem, og hun render bare rundt og synes, det er den bedste legeplads, så det er jo dejligt. Og det er godt. Mm. Nu har jeg jo det her unikke makkerskab, kan man godt kalde det, hvor I både danner par, eller har den par på banen, og nu, hvad hedder det, både privat og så nu som byggepartner. Ja. Men den gang, hvor I begyndte at skulle spille sammen, der var I den par inden. Hvorfor ventede I så lang tid med at dele det med offentligheden? Jamen, vi havde egentlig sådan, at der er egentlig to forklaringer på, hvorfor vi ligesom holdt vores privatliv for os selv. Fordi ja, det er rigtigt, vi spillede damedubli i lang tid sammen, før vi ligesom inviterede alle andre inden for at fortælle lidt mere. Og vi har rejst rigtig meget rundt i verden, og også til mange lande, hvor det at være kæreste med en af samme køn, ikke nødvendigvis er lige så anerkendt, som det er herhjemme i dejlige Danmark. Så en ting, det var vores sikkerhed, at vi synes ikke, det ville være rart at, nu siger jeg eksempelvis Indonesien eller Malaysia, at tage dertil, og så pludselig være usikker på, hvad synes de om os, nu de også ved, at vi er kærester, udover at vi også spiller damedubbel sammen. Så det var sådan den ene grund. Den anden grund, det var, at vi kunne heller ikke se os selv være det der par, som sladderbladene måske lige pludselig synes var sjovt at skrive, at det nu kæresteparet er kommet så langt i en turnering, eller nu røg de måske lidt for tidligt ud, er det fordi de ikke kan holde fokus, eller hvad man kunne forestille sig. Sådan nogle forestillinger havde vi os. Så vi vil rigtig gerne anerkendes for, at vi rent faktisk var gode til at spille badminton, før at vi tog overskrifter. Og jeg synes, at vi klarede den del ret godt, at vi fik ligesom stampet fast, at Danmark de havde en rigtig god damedobbel, og vi kunne vinde turneringer over alle de andre rundt i verden en gang imellem. Så det var dejligt nok at holde det for os selv. Det var ikke, fordi vi sådan levede i det skjule, men vi havde bare ikke lyst til ligesom at lade os interview om det. Jeg vil så også sige efterfølgende, hvor vi ligesom vi lavede den her bog. Vi skrev en bog sammen. Vi ligesom journalisterne få lov til at få en større bid af kagen. Det har da også været helt vildt dejligt, bare, hvad skal man sige, lade paraderne falde og bare sige, vi er heller ikke nervøse for, hvad du spørger os om nu, fordi vi har lyst til at svare på det hele, fordi det er sådan lidt, har man lyst til at lære os at kende, jamen så er det bare at tune ind, fordi vi har lyst til at give noget af os selv også. Jeg tænker også, at når man bor i København og sådan noget, så ser man flere par som jeres. Har der været noget i forbindelse med at flytte tilbage til Nordjylland? Overhovedet ikke. Kun positivt.
Jeg vil sige, når vi møder folk på gaden, som måske har set os i et blad eller en avis, altså, så er det mere et sødt smil, man får, eller hvor er Molly sød, eller sådan noget i den stil, så det har virkelig kun været positivt. Så selvom at Aalborg på den måde måske er en noget mindre størrelse end København, så har vi overhovedet ikke mærket noget, så det er dejligt. Dengang I så stod frem, hvilke reaktioner frygtede I? Var der nogle bestemte personer, hvor I frygtede et eller andet? Nej, altså jeg tror, det er nok meget kendetegnende, når man finder ud af, at man er tiltrukket af en fra sit eget køn, at man måske sådan lige selv også skal ud over de der tanker. Det er nok egentlig vores egne tanker, der har været de værste. Vil der være nogen, som ligesom ikke anerkender os for de badmintonspillere, vi nu var dengang, at vi ligesom fortalte offentligheden om vores forhold? Jeg tror mere, det var sådan vores egen frygt for, ej, er der nu nogen, der siger noget til os, og er det sikkert nok at gå hjem fra hallen, når det er blevet mørkt, når vi går i Indonesien? Sådan nogle ting. Og der skulle vi da også lige, jeg kan da huske den første turnering, vi tog til, jeg tror, det var i Indien. Der var vi sådan lidt, ej, men vi kommer til at føle os utrygge nu, når bogen er udgivet, alle ved det, og det har stået i en masse medier, og der var bare ingenting overhovedet. Jeg kan huske vores badminton-kollegaer, det var som om, de sådan lige kiggede sådan en ekstra gang på, og sådan, ej, men de kommer og holder hinanden i hånden, eller hvad gør de nu? Men der var jo ingenting, altså det var kun lige første møde med dem alle sammen, og så var der ingenting overhovedet. De har måske vidst det, nogen af dem, ikke, men der var ikke noget. Jeres unikke partnerskab, det har vi jo snakket om, at det går hele vejen igennem. Er der aldrig noget, I sådan gør hver for sig? Jo, men ikke ret meget. vi har jo lært hinanden at kende via badminton, og har været sammen fra, jamen, altså, nu siger jeg, 24 timer i døgnet, 7 dage om ugen fra start af. Så for os, der er det lidt mere unormalt, det der med, når vi er fra hinanden. Hvor andre parforhold, der er det måske, at den ene tager til det ene studie, og det andet studie, eller arbejdsplads, to forskellige steder, så kommer man hjem om eftermiddagen, hvor at det er jo stik modsat for os. Men vi er også opmærksom på, at nogle gange er det egentlig også meget rart, det her med at komme ud og være sammen med nogle andre. Både fordi, at det giver et frirum, men også det der med så lige at komme hjem og så have noget helt andet at snakke om. Fordi der er ikke nogen tvivl om, når vi går sammen over i huset nu og arbejder, så er vi jo igen sammen fra morgen til aften, og vi synes, det er super fedt. Og altså, jeg kan ikke huske, at vi har sådan været træt af den model, som vi egentlig lever, men nogle gange så er det som om, at så kan det bare lige give et lille ekstra pust, at der lige er en af os, der er ude og drikke en kaffe med en gammel veninde, eller ses med nogle andre, eller du er ude og spille noget paddeltennis med en flok tøser, hvor jeg ikke var med, og kom hjem og sagde, det der, det skal vi bare prøve, Christina. Mm. Så den der måde, at vi sådan lige kan få lidt andet ind i vores hverdag, det er vi også opmærksom på, men det er langt fra hver uge, at vi sådan er ude og lave noget hver især. Og jeg skal heller ikke glemme din fodboldkarriere, som du har startet op igen. Den må du overhovedet ikke glemme. Nej, jeg spillede fodbold, da jeg var helt ung, og de har sådan et hyggehold her i Aalborg, eller ude i Gistrup, dem jeg spillede med dengang, og de spurgte, om ikke jeg var frisk på nu, jeg var stoppet med badminton, og ikke skulle passe på, om der kom en forstuvet ankel, eller noget, om jeg ikke var frisk på at spille på kampe. Så det har jeg gjort her hen over efteråret, det har været helt vildt sjovt, og en af gangene kom der og Molly cyklende og hæppede lidt på sidelinjen. Så det der med lige præcis at se nogle andre, og så få den oplevelse, det er sgu også meget godt for et parforhold, tror jeg. Hvem med dig, Camilla? Har du noget sport, du går til nu? Nej, det er faktisk meget sjovt, du spørger om sport, fordi det er egentlig ikke ret meget sport, vi har dyrket siden, når vi stoppede med at spille badminton. Det har virkelig været lidt. Du har spillet lidt fodbold der. Ja. Og så vil du også spille lidt paddeltennis, men det er sådan set også det. Jeg er begyndt i Ladies Circle her i Aalborg, som jeg er vildt glad for, som er sådan et socialt netværk. Så dem mødes jeg med en gang om måneden, og nogle gange også lidt mere. Så det er sådan ligesom også en måde, jeg har sådan taget et aktivt valg om at gøre noget andet, og lære nogle andre mennesker at kende her i byen, som ikke nødvendigvis er nogen, jeg har lært at kende igennem Christina. Og det tror jeg også er meget sundt for mig, ligesom at have mit eget på den måde. Så det nyder jeg helt vildt. Og igen, så har vi noget at snakke om, og nogle nye oplevelser, som vi kan snakke om sammen. Når nu nævnte du før, Christina, at når du tog til fodbold, så kom Camilla og Molly på cyklen. Er det mest Camilla, som tager sig af Molly, eller hvordan fordeler I rollen sådan, som forældre?
Nej, det er fuldstændig ligeligt fordelt. Man kan sige, lige da hun var helt lille, der var der nogle gange, at der måtte jeg krydse til kors, når hun var rigtig sulten. At så var det ligesom Camilla, biologisk, der havde maden med. Men ellers så har vi delt det fuldstændig lige over, og det har været dejligt at være rigtig meget fælles om det. Vi snakker da også nogle gange om det her med, hvis det er en mand og en kvinde, hvordan de så gør. Og der kan det godt være, at sådan, hvad skal man sige, hvis man generaliserer, at manden har lidt mindre med et lille barn at gøre end en kvinde, hvis man sådan procentvis delte det op, hvor jeg kan tydeligt mærke, at jeg har et stort ønske om at være lige så meget med, som Camilla var fra start af. Så på den måde, så skiftes vi rigtig meget. Vi elsker begge to, hvad den der skal på cyklen og aflevere hende eller hente hende, og hvem der putter om aftenen, hvem der bader. Så på den måde, der... Altså, hvis ikke vi begge to hygger om hende, så deles vi rigtig meget om, at den ene tager cykelturen. Jeg vil faktisk sige, hvis vi skal være helt ærlige, så er det nok 60-40 med, at du cykler nok mest, faktisk. Ja, ja. Jeg elsker også cykelturen, ja, med Molly i ladet der, så det er rigtig fedt. Hvad for nogle styrker, tror I har som parforhold, som en mand-kvinde-parforhold måske ikke har? Altså, jeg tror, at en af vores styrker, det er, at vi er rigtig gode til at snakke sammen og kommunikere. Man kan sige, at vi har stået i nogle situationer på banen og til nogle turneringer, hvor vi virkelig har kunne mærke et pres. Både et pres fra os selv og fra vores forbund og for danskerne, der har hæppet på os. Så der har været nogle situationer, hvor det er spidset til, hvor vi ligesom er blevet tvunget til at kommunikere. Man kan sige, at hvis man går ind på en badmintonbane og skal spille en vigtig kamp, jamen, så dur det ikke, at man har alt for meget dårlig bagage med ind på banen, og det har jo betydet, at vi er nødt til at åbne op. Jeg tror, der er mange parforhold, der kender den der sådan, er der noget? Nej, det er der ikke. Og man ved jo godt, der er et eller andet, hvis ikke man svarer. Så på den måde, der har vi jo lært hele tiden at sige, jamen, hvis der er noget, så skal vi snakke om det. Og det er ikke noget med, at vi først skal snakke om det 3 dage efter, vi ligesom har opdaget, okay, det er som om, at vi går lidt skævt. Der er vi rigtig gode til at stoppe op og snakke om det, der nu er. Og det kan jo være små ting, og det kan være store ting. Men det der med at kommunikere, det er helt sikkert en af vores styrker. Og som vel også det, at I kender hinanden, når man er presset? 100%, ja. Altså det der med, at... Ja, hvis vi er presset, nu er det ikke presset over en badmintonkamp, eller man skal ind og præstere, men søvn kan også være en faktor, og er der en af os, der er en lille smule i søvnunderskud, så kan det godt ske, at lunden er lidt kortere, og så er den anden rigtig god til at være sød til at tage over. Og det er jo det her med at kende den anden så godt, men altså, ligesom Camilla siger, der har der også været nogle gange, hvor vi lige har stoppet op og lige har kigget på hinanden og lige sagt, hvordan kommer vi lige den perfekte retning igen, fordi det er jo ikke bare en dans på roser det hele, men 9 ud af 10 dage, der har vi et stort smil på, når vi står op. Det er der slet ikke nogen tvivl om. Eller måske mere end 9 ud af 10, men det synes jeg faktisk også. Ja, det synes jeg ikke. Hvordan er det her med, at I har været vant til altid at være på farten og afsted og ude og opleve en hel masse ting, og lige pludselig så går I lidt i en lille boble herhjemme, ja, i Aalborg? Jamen, det er jo en kæmpe kontrast. Altså, vi har jo nærmest rejst 14 dage, hjemme 14 dage, afsted igen. Altså sådan hele tiden i det liv har vi været. Og for et par uger siden, der var vi... Tog vi en lille efterårsferie i København og gik lige forbi vores gamle lejlighed og vores gamle kvarter i Valby, og vi var bare sådan, ej, tænk det liv, vi levede dengang. Altså, det var også fantastisk, men det var også, altså, det var den tid, og nu er vi simpelthen i den der nye tid, og det er bare noget helt andet nu. Nu har vi et barn, som tager alt vores fokus, og selvfølgelig tager huset også fokus, men egentlig så drejer det sig om at have Molly kørende, og det nyder vi helt vildt at have tid til, så nu ved jeg ikke lige helt, hvor jeg vil hen med det. Jeg føler, jeg har glemt spørgsmålet. Men, Nej, men det er bare en helt anden tid, og der er også, ja, nogle gange, vi snakker om, at da vi var på vores højeste i vores badmintonkarriere, det var jo fedt, altså... Hvem synes ikke, det var fedt at skulle ind og spille en finale, hvor der er en masse tilskuere, nogen hæppede på os, nogen hæppede på vores modstandere, og gjorde klar til de her ting, og fløj til Malaysia, til Kuala Lumpur, og gik ned på vores favoritkaffebar. Det var jo sindssygt fedt, men vi vil ikke bytte det for noget andet nu, for det er som om, at det kapitel, det var bare fuldstændig perfekt beskrevet eller skrevet for os. Vi har opnået og oplevet meget mere, end vi turde drømme om, men ligesom da vi tog et aktivt valg om, at nu er vi klar til at skal have et barn, Så var det jo det aller vigtigste for os, og Molly er uden samling den største medalje, vi har fået. Så det her med, at vi kan tillade os nu
og fløjte af tidligt over i huset og tage op og hente hende tidligt og hygge os en eftermiddag at tage i skoven og sådan noget. Det er jo det, som vi synes, der er så unikt lige nu med at bare kan få lov til at opleve hende. Fordi alle, der siger, at tiden går hurtigt med sådan en lille en, det er bare rigtigt. Altså det er ingen kliché, det er virkelig rigtigt. Så vi sørger bare for at suge alt til os. Dagplejemoren har lukket på fredag, så der har vi bestemt os for, at vi skal en tur i svømmehallen. Og så er der altså bare ikke noget arbejde i huset den dag, og så hygger vi på den måde i stedet for. Når man så har spillet badminton på så højt et niveau, så har man jo haft en meget stram tidsplan. Og I har jo faktisk levet under sådan en tidsplan næsten hele jeres liv. Mm. Hvordan har I det med tidsplaner nu? Jamen, vi har nærmest ikke nogen tidsplaner. Og man kan sige, at vores kalender, den er jo også virkelig, virkelig åben. Lige snart der er nogen, der inviterer til fødselsdag, så kan vi. Hvor jeg vil sige, 9 ud af 10 gange, så kunne vi ikke tidligere. Altså, der var vi altid ude at rejse, og der var ikke tid til lige at komme hjem til Nordjylland, fordi så skulle vi lige afsted til Kina den weekend og sådan nogle ting. Så det er bare mega fedt, at vi har meget fritid, men vi har også meget frihed nu. Man kan sige, som sportsudøver, der har man jo egentlig meget fritid, man venter på, man skal til træning igen og sådan nogle ting. Ikke? Men friheden, den er faktisk ikke så stor, når man er atlet på den måde. Der er man meget inde i den der kalender og den samme trumrum. Så det der med, at vi lige nu bare altså virkelig har tid, det er mega fedt. Og jeg tror også bare, at for os har det været vildt godt ikke at lynhurtigt kaste os over et nyt arbejde, hvor vi bare skal møde ind og bare køre derud og sætte nye mål. Altså, lige nu der har vi bare ikke nogen mål. Altså, bliver vi færdige med huset om 2 måneder, eller om 4 måneder, eller om 6 måneder? Det er ikke vigtigt for os. Så det er virkelig dejligt at have den der målsætning. Nu skal vi bare nå noget. Men jeg vil faktisk også sige, at det har også nogle gange, vi har tit gjort sådan om aftenen, så sidder vi med en lille bog, og så snakker vi om, hvad er det, vi skal i morgen, hvad skal vi arbejde med, fordi så kan det godt være sådan lidt det der at stå op, og så der er ikke nogen, nogle gange så griner vi sådan lidt, hvor er den voksne, der siger, hvad vi skal gå i gang med. Præcis, men der kommer ikke nogen, så det er os selv, der ligesom skal holde styr på, hvad er det, der skal ske, så det er meget rart det der med ligesom at have lavet en køreplan. Og så når vi det, vi når, men det har været en anderledes omstilling, det her med, jamen okay, det tog sgu længere tid, end vi lige regnede med. Vi havde måske troet, at vi kunne male hele stueetagen på 3 dage. Det tog måske 1,5 uge i stedet for at nå hele vejen rundt, eller hvad det måtte være. Men det har også været sundt for os, det her med ikke hele tiden at skal jagte og skal skynde os og blive færdige. At også prøve sådan lidt at nyde at være i det, og det bliver vi bedre og bedre til. Nu er I sådan lidt kommet på den anden side af den her stressfaktor. Og når I så sådan ser tilbage på den her stramme tidsplan, man har levet, er der så nogle gange nogle ting, som I har fortrudt, I ikke var med til? Og, altså også helt tilbage som teenager måske? Altså man kan sige, ret tidligt jo i begge vores karriere har vi jo vidst, at det var badminton, vi gerne ville. Og jo, der er nogle ting, man måske ikke har været med til, nogle fødselsdage eller sådan noget i den stil, som man rigtig gerne ville have været med til. Men jeg synes egentlig også, at vores familier, som selvfølgelig er dem, der har lidt under det, hvis man lige tager for eksempel fødselsdag, de har heldigvis også fået så mange andre gode oplevelser ved, at vi har spillet badminton. De har rejst verden rundt og været med rundt og se os, og de havde måske ikke lige kommet til Kina eller Malaysia eller de der lande, hvis ikke det var for vores badminton. Så jeg synes, vi har haft noget andet sammen med hver vores familie og venner, som vi nok ikke havde haft, hvis det var, vi havde et almindeligt arbejde i Danmark. Så jeg synes faktisk ikke, det er sådan, jeg sidder tilbage med sådan en, jeg ikke var med til det der. Fordi så har der bare været så meget andet godt. Ja, jeg har altså også prøvet at rende i byen en torsdag aften i gymnasietiden, selvom at der var fredagstræning fredag eftermiddag og drikke mig fuld sammen med gymnasieveninderne en gang imellem. Så på den måde, så har vi også prøvet at leve sådan et sjovt ungdomsliv. Det er slet ikke sådan, at vi tænker, shit mand, det er også bare trist og kedeligt, fordi det bare kun handlede om badminton. Sådan har vores karriere, faktisk har vi været ret ens, hvad det angår. At, jo, vi har været super, super ambitiøse, også som ungdomsspillere, men også på en eller anden god, afbalanceret måde, at hvis der var en fødselsdag, jamen, så kunne det godt ske, at der var en badminton-træning, der røg den dag, for ligesom at være med sådan i det sociale netværk også. Og da vi så blev fuldtidsprofessionelle badminton-spillere, så er det klart, så er det nogle andre valg og tilvalg. Så er det meget badminton, der dikterer. Men før man bliver det, for vores vedkommende i hvert fald, der er vi ret gode til os at huske vores netværk. Hvad så med, jeg tænker, har I sådan nogle små forhåbninger om, at Molly måske kom ind på en
en badmintonbane. Altså bare hun bliver højrehåndet, så er jeg ligeglad, hvad hun så laver. Ja, og bare hun kommer til at spille tennis, så er vi også ligeglade. Ej, det er jo mega sjovt at snakke om, og man aner jo ikke, hvor Molly, i hvilken retning endnu hun ender. Selvfølgelig kunne det da være mega sjovt, hvis hun blev god til et eller andet sport, men det kunne også være sjovt, hvis hun blev god til noget andet, og det kan også, altså, det kan være, at hun har en helt anden interesse end sport. Det kan være noget musik, eller jamen, jeg ved det ikke. Og det glæder vi os jo bare til at se, hvad det er. Altså, der tror jeg, vi nok er ligesom mange andre forældre, at bare hun har det godt, så er vi også glade. Selvfølgelig har vi fået noget med i foreningslivet, som jeg tror er rigtig sundt. Man lærer meget af at være i en forening. Man lærer noget om frivillig arbejde, men altså, der er mange venskaber, der kommer helt ned fra vores ungdomsklubber. Så det, man kan da godt håbe, og vi kommer nok også til at presse på i den retning. Ikke at hun skal blive professionel eller noget, men det der med at have noget at gå til, og hun er jo allerede begyndt til gymnastik faktisk, som hun gør det ret godt til. Men hun kan ikke slippe kold på det nu, det forstår jeg ikke, hun ikke kan. Det skal du ikke sige højt, jo. Det kommer. Ja. Nu lagde I jo catcherne på hylden her. Altså, var det primært på grund af Molly, eller hvorfor gjorde I det? Ja, det var det. Da Camilla blev gravid, der fortsatte jeg med at spille mixdouble, og havde egentlig den forestilling om, at jeg ville holde den kørende frem til OL. Man kan sige, det var før coronaen, den dukkede op, så havde der været OL nu her i august måned, og det troede vi egentlig, at det var den rigtige løsning, at vi blev i København, og Camilla, hun tog så måske i den periode lidt ekstra af Molly, mens jeg stadigvæk holdt en badmintonkarriere kørende. Men det var bare som om, da Molly kom, og vi sådan fik gået nogle gode ture med barnevogn, og sådan lidt dybere snakke, og jeg sådan inderligt kunne mærke, sådan, hvorfor er det egentlig, jeg tager til badminton hver dag og til træning, og hvad er det egentlig, jeg gerne vil opnå i den her mixdouble? Så kunne jeg pludselig mærke, at det var slet ikke for mig selv, at jeg stadigvæk spillede. Det var for alle mulige andres skyld, og fordi vi havde jo noget helt unikt sammen i vores damedouble, samtidig med, at jeg også spillede mixdouble. Og jeg elskede at spille mixdouble, det har absolut intet med det at gøre. Men det der med at som badmintonspiller eller atlet, og lige pludselig mangle en gnist for at tage til træning, og den der lyst til at blive bedre til noget, hvis den mangler altså for mange af ugens dage, så bliver det hårdt at komme afsted. Og så var OL på daværende tidspunkt, det var jo tilbage i januar 19, så var der lige pludselig halvandet år til, at et OL skulle være, og det synes jeg ikke var fair over for min daværende marker. Jeg synes heller ikke, det var fair over for vores landstræner, vores badmintonforbund, som har været vildt gode til at støtte op hele vejen under Camillas graviditet også. Så derfor så kom det pludselig til at give sig selv, at vi kunne mærke, at vi havde ikke en drøm om at skulle tilbage som damedouble. Vi havde en drøm om at skulle starte et nyt kapitel, og det var 100% den rigtige beslutning. Altså, vi har meget, meget lidt med badminton at gøre lige nu, sådan rent fysisk med selv at spille. Vi elsker at se det i fjernsyn, når de konkurrerer, men vi savner det bare overhovedet ikke. Er I blevet sådan mættet af det? Altså, det er sådan, jeg skal slet ikke lige... Nej, altså, det er ikke sådan rigtig negativt på den måde. Jeg tror bare, altså, jeg synes, mæt er egentlig måske et meget godt ord, men ikke sådan på den der helt vildt negative måde, synes jeg ikke. Altså, men det var det rigtige tidspunkt for os at ligesom at sige, ikke mere badminton nu. Heller ikke bare i en klub tirsdag torsdag aften, fordi man kan sige, når man har været helt op og været rigtig god, så tror jeg, at det der med lige at komme helt væk fra det, det kan måske også give lysten til, at man på et tidspunkt har lyst til at spille igen. Man kan sige, så Molly kommer til, og der skal lige planlægges lidt, hvis nu man skal ud og træne et par gange om ugen, men hvis det er, vi får lyst til det på et tidspunkt, så kan det jo godt lade sig gøre. Men jeg tror lige præcis det der med at være mæt, og ikke have den der gnist til at træne rigtig, rigtig hårdt, så kan du alligevel ikke være med på toppen. Vi havde sådan på et tidspunkt snakket for sjov, men det kunne også være, at vi kunne kæmpe os lidt tilbage, men ikke have ambitioner om at komme helt op. Men det gav bare altså, overhovedet ikke mening. Altså, der skulle det være for at gøre det rigtigt comeback, hvis det var, vi skulle. Og det giver bare ikke mening, både på grund af graviditeten for mit vedkommende og fødslen. Altså, så kommer man ikke bare lige tilbage sådan her. Vores alder talte heller ikke for, at vi skulle komme helt op og kæmpe mod de allerbedste. Så.
så der er ikke noget badminton på tegnebrættet lige for øjeblikket? Nej, det kommer, altså, det kommer der måske til at blive på et tidspunkt, hvor vi, ligesom Camilla siger, altså, hvor det bliver hyggeligt at tage ud i en klub og spille tirsdag og torsdag aften, men lige nu, der er vi bare sådan, der er 100 andre ting, jeg hellere vil, end at skrive ud til badminton tirsdag og torsdag aften. Så må man sige, så er det det rigtige tidspunkt lige at holde en god pause fra kitchen. I er også blevet gift her i år, og tillykke med det. Tak. Tak. Hvordan gik det? Jamen Camilla så heldigvis ja, da pressen spurgte, om hun stadigvæk ville giftes med mig. Ej, vi havde en vanvittig god dag. Jeg tror også, vi var heldige. Det kom et godt tidspunkt her hen i sommeren, hvor coronaen den rasede mindst. Så det fyldte ikke ret meget med corona til vores bryllup. Vi havde en super dejlig dag med en masse glade gæster. Jamen altså, når vi tænker tilbage, og nu når jeg bare tænker på det igen, og jeg skal fortælle om dem, så smiler jeg. Fordi at det var virkelig bare sådan, at der var intet, vi kunne ønske os bedre. Altså nogle gange, når vi sådan snakker lidt i sjov, hvad skulle der lige have været, hvis det skulle være lidt bedre? Jamen, så var det faktisk, at højtaleren, da livemusikket, det gik af klokken 2 eller 3 om natten, at den lige kunne spille lidt højere. Fordi, men det er, altså, alt var bare fuldstændig perfekt, og ja. Alle var glade, så ja, det, der var bare fest og glade dag. Det var en god dag. Ja. Hvordan er det med jeres, altså man kan jo sige, at jeres forhold eller jeres familie ikke minder om den almindelige herre fra Danmark. Mm-hmm. Føler I, der er nogen, altså nu er I kone og kone, føler ja. I, der er nogen udfordringer omkring det? Jamen, det er faktisk et sjovt spørgsmål, fordi det er som om, at jeg nogle gange glemmer det. Man kan jo også sige, I kender jo ikke til den anden side. Nej, det har vi jo ikke været i. Og selvom vi da nogle gange joker med, at det kunne være fedt at holde et bryllup 2 gange, så mener vi det jo egentlig ikke. Så skulle vi nok giftes 1 gang til, hvis det skulle være. Ja, det ved jeg. men det er sådan, i dagligdagen, så kan jeg godt glemme det. Fordi at det er så almindeligt her, også i Danmark. Og det er vi jo helt vildt taknemmelige for, at vi bor i et så åbensindet land. Og ja, det kan da godt være, at der kan være en eller anden på Instagram, der kan finde på at skrive til os, at de håber, at Gud ændrer vores mening, og vi finder en mand, eller sådan et eller andet, ikke? Hvor man, der skal man selvfølgelig lige sådan, okay, har du set den her, og så griner vi lidt af det. Men det er virkelig bare så almindeligt for os. Nogle gange, når jeg lige kan blive mindet om det, det er, hvis vi er sammen med nogen, som har små børn. Fordi de er bare så dejligt ærlige, og kan sådan tænke sådan, jamen Molly, hvorfor har hun 2 mødre? Altså, hvorfor er der 2 mor? Og det synes jeg jo faktisk er helt vildt hyggeligt, når man skal forklare, jamen sådan kan man egentlig også have en familie. Så der kan jeg godt lige blive mindet om det, men der er det heldigvis på sådan en sød måde. Og ja. Ellers så tænker jeg ikke særligt tit over det. Drømmer I om at udvide jeres familie mere? Ja. Ja. Det er et kort og præcist svar. Det gør vi helt sikkert. Ja. Så en gang ude i fremtiden, der vil vi da ønske, at Molly hun bliver storsøster, og det er heller ikke nogen hemmelighed, at vi håber meget, at det er mig, der skal være gravid med den næste. Ja, det var mit næste spørgsmål, om det var Camilla, der skulle gøre det igen. Vi håber rigtig meget, at jeg kan få lov til at blive stor og tyk og gravid på et tidspunkt, så det bliver rigtig, rigtig sjovt og en spændende proces jo også, for det var det jo også med Molly, så det må vi se, om det lykkes en gang. Det må også være altså, sjovt og vildt og dejligt at kunne dele den oplevelse. Helt og du sidder jo så, Camilla, i en position, hvor du fuldstændig ved, hvad Christina vil komme til at gå igennem. Lige præcis, og det er jo meget specielt at være gravid, og det er også derfor, jeg håber jo virkelig inderligt, at det også kan lykkes, og at Christina kan få den oplevelse, fordi det er noget helt specielt at mærke liv inde i maven. Så. Og jeg kan faktisk sige, at jeg forstår, hvordan du har det, når nu det er, at du siger et eller andet, så tænker jeg, okay, jeg skal nok gå ned og hente en romkugle, eller hvad det nu er. Oh yes. Du er i hvert fald meget, meget god til at have et højt serviceniveau, så der er pres på mig. De store drømme lyder til, at det er familie og hus og sådan noget, men jeg tænker også lidt der med, at man har været vant til at rejse, og man er vant til badminton. Hvis nu det bød sig, kunne man så forestille jer, som træner eller et eller andet et eller andet sted ude i verden, eller er det bare Aalborg, der er planen lige nu? Nej, det kunne man sagtens forestille sig. Men det er ikke sådan, vi lige har noget på tegnebrættet, og det er heller ikke sådan, vi har et specifikt ønske om, at bare de ringede, eller om 2 år, der prøver vi lige at tage kontakt til
et af landene ude i Asien, eller hvad sådan det kunne være. Men vi er også meget sådan af typer, at alt er muligt. Vi kan rigtig godt lide ikke at lægge låg på ting og muligheder. Så hvad end der måtte byde sig ud i fremtiden, det vil vi helt klart kigge spændende på, og så må vi se om, for det er jo klart, vi kan ikke blive ved med at bygge på, altså det håber jeg ikke, vi kan blive ved med at bygge på det her hus de næste 5 år, så er det fordi vi aldrig bliver færdige. Så på et eller andet tidspunkt kommer vi til at synes, at det bliver sjovt at lave noget andet, og om det bliver trænergerning, eller om det bliver noget helt tredje, det må tiden sådan lidt vise. Nogle gange snakker vi sådan lidt om, kan vide, hvad vi skal finde på, eller hvad det er, vi skal lave, og vi kan ikke finde ud af det, så... Så hjælp os endelig. Kom med et par gode idéer, så må vi se, om vi bliver inspireret den vej. Jeg håber i hvert fald, at det kommer til at flaske sig for jer, og jeres drømme bliver opfyldt, hvis man kan sige det så. Men tak for det. Tiden er gået, og jeg vil sige tusind tak, fordi I kom ind og snakkede med mig. Det var hyggeligt. Det var rigtig hyggeligt. Det var godt. Og sige tusind tak til lytteren, fordi I lyttede med. Du har lyttet til Appetize podcast, der ligesom magasinet Appetize udgives af reklamebureauet Kreativum. Husk, at du kan læse meget mere på appetize.dk og de sociale medier. Tak fordi du lyttede med.